Ja, det har der. Han hed, det kan jeg ikke huske, for nogle år siden. Ja. Var det ikke svært for ham at komme rundt? Jo, der er nogle steder, han ikke kan komme rundt, det er klart. Men i hele undervisningsbygningen, der kan han godt komme rundt. Fordi der er jo, det er lidt besværligt, der er køreramper og så videre, ikke? Også, men man kan faktisk komme ned i kælderetagen, ikke? Og der er også køreramper op til stueetagen, hvis man kan bruge det udtryk. Ja, det har vi overvejet. Overvejet, at vi skal have en rampe fra gården og ind til hovedet, altså der, hvor man går ind, ikke også? Den nye indgang, vi er begyndt at bruge, ikke? Så man kan komme ind i lektiecaféen og biblioteket, i hvert fald den del af det, som ikke har trapper. Men det er en håbløs skole, fordi den er bygget i 1928, der tænkte man ikke på det. Det tror jeg, men vi vil også gøre opmærksom på, at det er besværligt. Men det tror jeg, vi vil finde ud af. Ja. På privatskolen. Efterskolen, det tror jeg simpelthen ikke kunne køre. Fordi man kan ikke komme op på værelser, man kan ikke komme nogen steder hen. Nej.